Subarus Model Legacy kan i år fejre 20 års jubilæum. Gennem de 20 år der er den kommet sådan drypvis cirka for hver femte år, og det vi står med her, det er så femte generation. Og som det ofte er med nye modeller, så er den her også blevet større. 6,5 cm længere, 5 cm bredere og 8 cm højere. Og også akselafstanden er vokset med en cirka 6 cm. Så alt i alt er det blevet en betydelig mere rummelig bil, og den skal også ifølge Subaru ud og konkurrere med helt nye modeller, som for eksempel BMW's 5-serie og Audi A6 og deslige. Og om den vil klare det, den har jo ikke det blå-hvide emblem og ringene og så videre pral af, men den har nogle andre dyder. Det vender vi tilbage til. Men især inde i kabinen er der blevet rigtig meget plads. Og hovsa, hvad har vi her? Vi har sørme rammer på dørene. Subaru har ellers blandt andet blandt deres kendetegn haft rammeløse døre, men det har de så ikke længere. Det er man gået væk fra her, men heldigvis så har man stadigvæk boksermotor og symmetrisk firehjulstræk. Men hvis vi kigger indenfor i kabinen her, så er der masser af plads. En lækker, lækker førerplads. Forbilledet indrettet. Tingene sidder, hvor de skal. Vi står her med topmodellen, hvor der selvfølgelig er læderstue og i øvrigt alt i læder. Der er aluminiums pedaler osv. Og så er der bagsædet. Masser af plads. Selvom jeg med min 1,75 sidder på forsædet, så kan der være plads til en på 2 meter her på bagsædet. Det er rigtig imponerende. Og ikke nok med selve kabinen, men også bagagerummet er vokset her i stationcar-udgaven. Der er den på 525 liter, sådan rundt regnet cirka. Og det er små 70 liter mere end forgængeren. Så der er blevet ekstra plads, både i kabine og bagagerum ved Legacy'en her. Og måske netop det der med bagagerummet har været lidt af en ulempe ved Legacy'en. Der har den haft et bagagerum, der var noget mindre end konkurrenterne. Men det har man så rettet op på. Og en smart detalje, det er, at man her, når man kommer med sine store pakke nælker til at putte ind i bagagerummet, jamen så er der lige et håndtag i hver side her, man lige hiver i, og vupti, så kan man smide sæderne frem, uden at skal til at smide sine ting ned og gå rundt og løfte op i noget for at få sæderne ned. Smart, smart detalje. Godt tænkt. Og så designet, jamen det må I selv vurdere. Jeg synes, det er rigtig flot. Her har vi så topmodellen, som sagt, ikke bare interiørmæssigt, men også udstyrsmæssigt i det hele taget, og det her det er noget, der hedder en sportspakke, den er udstyret med, og det er blandt andet med store 18-tommer fælge og lavprofildæk her. Den nye Legacy kan fås med 3 forskellige motorer, 2 benzinmotorer på henholdsvis 2 og 2,5 liter med 150 og 167 heste, og så denne dieselversion med 150 heste og et ganske imponerende drejningsmoment på 350 Nm. Og de er ganske fornuftige i omgangen af brændstofstruberne, og også med udslip af CO2. Og så har Subaru også en verdensnyhed, nemlig deres trinløse automatgear. Og det skal vi ud og prøve nu. Det første, der slår mig i den nye Legacy, det er den meget direkte styring. Det her styretøj, det kunne lige så godt sidde i en sportsvogn. Og det får mig til at tænke på pressemødet her, inden vi er ude at køre, hvor der blev fortalt, at Legacy'en har fået et nyt motorophæng, som ligger nede under bilen, som er med til at yderligere fjerne de vibrationer, der måtte være ved den her i forvejen pænt vibrationsfri boksermotor. Og gevinsten er jo så også, at man har fået et lavere tyngdepunkt, og som de også siger, et mere direkte styretøj. Om det er det, der er skylden, det ved jeg ikke, men meget præcist er styretøjet i hvert fald. Og en god sidegevinst er også, at i og med, at motoren nu er blevet placeret endnu lavere, i tilfælde af frontal kollision, så har man det med, at motoren ryger ind under bilen, i stedet for ind i kabinen til folk. Men ellers så har man de samme dejlige dyder, som vi kender Subaru fra. En god gedin fornemmelse, lavt støjniveau generelt, bortset fra når pressechefen hoster på bagsædet.
Og mens jeg nu har dig, her Steffen Arndt, en ting jeg lige har bemærket, det er, at den ikke har komfortblink. Hvordan kan det være? Ja, det skal da være usagt. Det findes der ikke nogen Subaru'er, der har. Og jeg ved ikke, om det ikke er kommet så langt til deres udviklingsafdeling, men det er i hvert fald ikke noget, man har gjort på nogle af modellerne endnu. Men ellers så, apropos det her meget sportslige styretøj, så vil jeg sige, at versionen, vi kører i her, det er topversionen, som nævnt, og den er med sportslig udstyr, den er sænket med specielle støddæmper og lavprofildæk på høje fælge. Og på trods af det, så har man faktisk en ganske, ganske fin komfort. Når vi lige rammer nogle af de større ujævnheder, så kan vi godt mærke, at det her det er ikke udlagt til at skal være komfortabelt. Men ellers så fungerer det særdeles fint. Og man kan køre temmelig frisk gennem de her snodede svenske bjergeveje. Man har den her dejlige, gode, gedigende fornemmelse, som man, synes jeg, altid får med i en Subaru. Og så har Subaru valgt at få et system tilbage, som forsvandt her i forrige model, nemlig deres hill-hold-system, der gør, at når man holder på en stigning, så holder den automatisk bilen bremset, hvis man har koblingen nede. Det har man altså fået en del klager over, det ikke var i seneste udgave, så den er altså kommet tilbage nu her i den nye udgave. Og det synes jeg faktisk også er en god ting. Det der med de rammeløse døre, det kan jeg leve med. Men boksermotor, firehjulstræk og det der med hill-hold, det høres til en Subaru.